Hvad ville der rent faktisk ske, hvis man blev begravet levende i virkeligheden? Det er der ikke rigtig nogen, der ved. Det ved jeg i hvert fald ikke. Gør du det, Nat? Altså, jeg har ikke prøvet det før. Men man har jo hørt om folk, der laver den som en challenge til YouTube, ja, ikke? Men sådan, jeg har man faktisk har også set det. Ah, altså, ikke sådan helt, men der har jo været med i... Ja, men der har det jo været med oxygen og sådan noget dernede, jo. Skal du tænke på. Jamen, der har også været, hvor det bare er oven på jorden, hvor det bare er sådan en illusion af, at man... Ja, det er rigtigt, men der er ikke rigtig nogen, man har hørt om, som rent faktisk er blevet begravet levende, og som er døde af det, og som, altså, fordi hvis de er døde, så kan de ikke forklare oplevelsen. Men her er der altså en video, som forklarer, hvordan det præcis føles at blive begravet levende. Men Nat, inden vi lige tager et kig på det, ikke også? Hvad skal man så lige gøre, hvis man er ny? Altid subscribe. Ja, det er meget vigtigt, at I lige gør det. Så skynd jer lige ned og subscribe på kanalen. Det vil være rigtig, rigtig fedt. Så vil mig og Nat blive rigtig glade. Og ja, lad os så tage et kig på, hvordan man bliver begravet levende. Lad os tage en kigger. Lad os tage en kigger. Alright, Nat. Er vi klar? Lad os prøve at se. Vent, så det første... Nå, okay. Så 10 dage før man bliver begravet levende, ikke? Ja. Der er mafiaen ude efter en. Ja, det er noget, man ikke rigtig har gjort i lang tid, men det er en måde, som folk i mafiaen, de har brugt til ligesom at komme af med folk på. Så 10 dage før man bliver begravet levende, så er mafiaen nok højst sandsynligt ude efter en. Lad os se, en dag før, der bliver man kidnappet, Nat. Ja. Ja, så man kommer ikke til at huske så meget. Der er man forbindt for øjnene og sådan noget der. Altså, det er jo det er bare rent hypotetisk. Det er jo ikke sikkert, det her, det sker. Nat, det har vi heldigvis ikke prøvet, så vi er ikke tæt på at blive begravet levende. Nej, ikke endnu i hvert fald. Nej, ikke endnu. Det kan være jo. Man kan sige, det kan der kan nå at ske meget på 10 dage. Ja, jamen det er jo det. Det er simpelthen det. Så lad os prøve at se, hvis der er efter 0 sekunder. Altså man ligger dernede, og så er der gået 0 sekunder. Så det er i momentet, man vågner op, og man tænker, nej, jeg er i live. Ja, indtil videre. Så langt, så godt, kan man sige. Nu er det startet. Ja, det er nu, det spændende sker. Så 1 sekund efter begynder man at panikke. Okay, det er jo også meget standard. Det giver meget god mening, ikke? Lad os prøve at se, hvad der så sker. Ja, så begynder man at skrige efter hjælp. Det tror jeg, de fleste gør. Hjælp. Ja. Er der nogen, der kan høre mig? Men jeg har hørt noget med, at hvis man er begravet levende, så er det noget med, at man skal passe på sit oxygen. Så man skal lade være med at panikke. Man skal lade være med at råbe. Ja. Man skal lade være med at tage for dyb vejrtrækning. Du skal bare sådan trække vejret sådan... Ja, stille og roligt, fordi så overlever man længere tid. Ja, det giver også god mening. Man skal ikke bruge alt sit oxygen på at panikke. Og man skal ikke trække vejret for hurtigt. Så det tror jeg er rigtigt nok. Det tror jeg. Lad os prøve at se her. Så stiger pulsen. Ens puls stiger. Det giver mening. Når man er under stress og... Bla bla bla. Det ved vi godt. Ja, så skal man efter 20 sekunder begynde at tage dybe vejrtrækninger, som du siger. Eller langsomme vejrtrækninger. Mm. Man kan overleve i 5 timer, uden at der kommer tilført luft. Ja, hvis man sådan ikke trækker vejret alt for tungt eller sådan alt for kraftigt, ikke? Så hvis man bare tager det stille og roligt, så kan man faktisk overleve dernede i 5 timer. Det er heller ikke lang tid. Efter 50 sekunder, så begynder man at tænke over, at der er faktisk helt stille. Der er ingen lyde dernede. Der er ingenting, Nat. Du er helt for dig selv. Det tror jeg er ret nøjeren. Det tror jeg virkelig. Det er ikke noget, jeg har lyst til. Har du lyst til det, Nat? Nej. Ja, man får det sådan lige lidt dårligt, at tænke på det sådan. Fordi jeg har jo meget klaustrofobi, så det er det der med at være i et lille rum. Ja, også det. Jeg tror, jeg vil panik rigtig, rigtig meget over det. Ja. Ja, det tror jeg virkelig også, jeg vil. Prøv lige at tænke over, at der er rent faktisk nogen, der er blevet begravet levende. Altså, der findes nogen. Fordi mafiaen har jo gjort det. Det er jo decideret en ting. Efter et minut, så begynder man at føle sig disorienteret. Ja, det giver også god mening, altså man er ikke rigtig orienteret om, hvad der sker efter sådan rundt omkring en, og hvordan man er havnet der og sådan noget der. Det tror jeg da også, altså det er jo meget sådan specifikt, fordi man ved jo ikke, altså, ja, det, igen, der står, det er primært mafiaen, der gør det her, ikke? Men så der giver det måske god mening. Men man kan også havne dernede på andre måder. Eller, det ved jeg ikke, om man kan. Det kan man sikkert. Det er faktisk ikke så ofte, man hører om det. Nej, det er det virkelig ikke. Efter halvandet minut, så begynder man at røre ved væggene. Ja. Så man begynder at prøve lige at mærke omgivelserne sådan lige, okay, er man rent faktisk inde i det her, eller er det en drøm? Så finder man ud af, det ikke det. Det er træls. Jeg tror også, det er mere for ligesom at finde ud af, hvad er der sker, hvad kan jeg gøre, kan jeg... Altså, man begynder jo også at gå i survival mode. Det tror jeg også. Kan man sige, ja, det er rent instinkt, man så kører på sådan, hvad kan jeg lige gøre for at overleve længst mulig tid, og hvordan kan jeg skaffe hjælp? Så har vi... Take inventory. This is very important. Anything you have with you could... Ja, alt hvad man har med sig kan være brugbart, så begynd at kigge i lommerne og se, hvad der ligger i kisten med dig. Alt sådan noget. Hvis du har din telefon, så kunne det jo være, at du kunne blive reddet.
Det kunne være ret smart. Ja. Lige sende ens koordinater og sige, jeg er begravet her. Lad os prøve at se, hvad der sker her. Don't light up matches or lighters. Nå, ja, det er jo fordi, det bruger jo oxygen. Ja, så man skal ikke tænde noget lys eller ild eller eller andet med tændstikker eller lighter. Det er faktisk dumt. Vidste du det, Nat? Nej, det har jeg ikke lige hørt om. Nej. Men igen, det giver god mening, fordi hvor skal det komme hen? Altså, man kan sige, hvor skal røgen komme hen? Hvor skal, altså, du, det er også det, der kommer bare røg altså, derinde. Nej, hvad hedder det? Du forurener jo luften, du har. Ja. Så har du ikke noget ild tilbage, fordi du basically bruger det, så det giver god mening. Ja. Så får man adrenalin rush. Okay, det er fordi, at stressen den er gået ind i kroppen for 2,5 minutter siden, og så begynder adrenalinen også at stige. Det giver mening. If you have a phone or signal. Jeg tror, jeg vil tjekke min telefon. Altså, om jeg havde min telefon hurtigere end 3 minutter, det føler jeg ville gøre. Det ved jeg ikke. Jeg tror, når du var i situationen, så tror jeg ikke, det første, du vil tænke på, har jeg min telefon på mig? Det tror jeg ikke, du vil gøre. Jo, jeg vil gøre det hurtigere end 3 minutter, det tror jeg. Ja, men det kan du sagt. Fordi det er jo det eneste, der kan redde mig. Mm-hmm. Det er, hvis jeg kan få kontakt til omverdenen på nogen måde. For jeg kan jo ikke råbe. Det kan man jo ikke. De kan jo ikke høre en op gennem jorden. Så har vi noget andet, Nat. Search for a dead ringer. Nå ja! Det er rigtigt, nogle gamle... Nå ja, de der, man har, men igen, det tror jeg basically ikke vil være. Nej. Hvis du bliver... Så tror jeg, de har fjernet det, hvis det var... Ja, til dem, som ikke ved, hvad en dead ringer er, så... Hvis man har set The Nun, så ved man, hvad det er. Det er rigtigt, ja. Hvis man har set The Nun, det er en gyserfilm. Men til dem, som ikke ved, hvad det er, Nat, vil du lige forklare, hvad det er? Jamen, det er jo, hvis du ligger i kisten, du allerede er blevet erklæret død, du bliver begravet, du så på en eller anden måde ikke var død alligevel, du blev begravet levende, der er sådan en snor, der går ned til din kiste, der er en klok ovenover jorden, det vil sige, at du kan så ringe med den klok, så kan ham, hvad hedder det, bedemanden, tror jeg han hedder, han kan jo så se, han er levende, så de skal have ham op med det samme. Så man kan sige, på det tidspunkt, man så ringer, så vil der jo altid måske forhåbentlig være en på kirkegården, der kan hjælpe dig. Ja. Men det sker virkelig ikke ofte. Altså, det er jeg jo, tror jeg ikke. Altså, jeg har aldrig hørt om, at det er sket før. Det er 1 million gange, det sker. Altså, det er sikkert. Ja. Tap the lid of the coffin. Det tror jeg også, jeg vil gøre samtidig med, at jeg rører væggene. Nå, tap the lid. Hvad? Nå, ja, man kan banke på den. Man kan banke på den, ja. Det vil man også kunne. Ja. Alright. Lad os prøve at se, hvad der ellers sker. Man begynder at have det dårligt efter 5 minutter. Det giver tafofobia. Man får tafofobia, fordi at hvis man ikke kan lide at blive begravet levende. Mm. Det er sådan en fobi, man har, hvis man ikke kan lide det. Det tror jeg, de fleste har så nærmest. Efter 5 minutter, så får man også klaustrofobi. Ja, jeg vil sige, jeg tror allerede, jeg vil have det til at starte med. Ja, det tror jeg også, jeg vil. Der er mange, der har klaustrofobi, og det er sådan, der er selvfølgelig niveauer til det, ikke? Så altså, de fleste, de har jo en eller anden form for altså, nederen forhold til sådan noget trængte steder. Men altså, der er rent faktisk nogen, der også virkelig, virkelig får det dårligt. Man begynder at hyperventilere. Det er det, man skal lade være med. Det må man ikke gøre, Nat. Ja. Nej. Det var det, jeg siger. Det må man ikke gøre. Nej, det må man simpelthen ikke gøre. Det skal man ikke. Så der skal man lige få styr på den. Man begynder at svede. Caused by the stress. And, ja, det giver også mening, at man begynder at svede ikke, i kroppen. At man begynder at have det rigtig dårligt med, hvad for en situation man er i. Meditere. Ja, man skal bare sidde og meditere lidt. Selvom man nok ikke kan sidde op. Man skal ligge og meditere lidt. Bare ligge og slappe lidt af, altså. Der er nok nogen, der skal redde dig, hvis der ikke er, Men jeg tænker også, prøv at overveje, hvor mange ting, der går igennem ens hoved, når man ligger dernede. Altså, du basically tænker, hvad hvis jeg dør snart? Hvad hvis jeg ikke bliver reddet? Altså, du tænker jo så mange ting. Jeg tror slet ikke, man kan forstå, altså sådan ind i sin krop, hvad der sker med en, altså. Nej, det tror jeg heller ikke. Det tror jeg virkelig ikke. Så ja, man skal begynde at meditere, fordi så får man de der vejrtrækningsting på plads. Check the material. Ja, check materialet af kisten. Det er nok også en god idé. Er det metal, eller er det... hvis det er metal, så kan man jo banke på det, ikke? Så kan man måske høre det op igennem jorden. Og hvis det er wood, så kan man nok ikke høre det, måske. Jeg ved det faktisk ikke. Ja, check lige materialet. Og hvis det er wood, press it. Gorge the weight of the dirt above by creaking off the lid. Huh? Gorge the weight. Altså, man kan fordele... Nej, gorge... Hvad er det nu? Der har jeg aldrig hørt det ord før. Man kan målestok. Hvad? Hvad har det med noget at gøre? Hvorfor skal du måle træet? Hvad? Nå, man kan måle, hvor meget jord der er ovenpå en, eller hvad? Hvordan det tror jeg ikke helt, jeg forstår. Ja, man kan måle vægten.
Nå, af jorden ovenpå ja, en. Det giver mening selvfølgelig. Hvis man så ikke kan presse det opad, så er det vel så, fordi der er meget. Hvis man så selvfølgelig kan, så er det, fordi der er... Ja, knirke. Okay, så man kan måle vægten af jorden ved at høre, altså ved at lytte til træet, der knirker. Ja. Det er faktisk smart nok, hvis man kan det. Fordi så kan man måle sådan om, okay, er der meget ovenpå, kan jeg smadre træet og ligesom komme igennem, uden at blive, uden at blive fuldstændig mast af det her jord. Punch the walls. Do it in the center, because it will be the most fragile part. Ja, bare begynde at smadre det. Det er en god idé. Bare begynde at være destruktivt. Det kan jo være, altså igen, hvis man alligevel er dernede, ikke? Og man kun har 5 timer til at, altså med ilten, så kan man jo lige så godt bare, altså... Ens knytnæver, det er så lige meget, om de nærmest falder af, fordi du er død alligevel. Det er alt eller ingenting her. Efter en halv time, så begynder ilten at falde. Det bliver sværere og sværere at trække vejret. Ligesom, når oxygen... Det giver mening. Okay, efter 40 minutter nat... Så begynder man at dehydrere, ja. Og så der bliver man dehydreret. Begynder man at blive tørstig, fordi at dehydration, det er allerede startet. Det giver god mening, altså man kan sige... Hvis man også sveder meget, så får du jo også meget vand ud af kroppen. Mm-hmm. Det giver mening efter 40 minutter. Hvad sker der så efter 45 minutter, så får man hovedpine? Et af de første tegn på dehydrering, på grund af, at ens hjerne den bliver mindre. Mm-hmm. Ja, det giver faktisk god mening. Ja. Så bliver man svimmel. Man mangler jo både vand, altså H2O og luft, altså ilt, som er O2. Mm-hmm. Man mangler det hele. Du har ikke noget her. Men du er også, men stress gør jo også meget ved hjernen, kan man sige. Ja, det er rigtigt. Så du får jo faktisk det hele. Der er faktisk mange ting på spil her, som der gør, at din krop den ikke trives. Ja. Så det er ikke så rart. Efter en time, man så bliver man også lidt demotiveret, ja. Altså man bliver slatten og træt. Altså sådan sløv. Ja, træt og sløv og sådan noget. Ja. Det gør man, fordi at man mangler nogle vitale elementer. Så det giver også god mening. Man bliver ved med at slå. Det vil jeg nok også gøre. Soon you'll manage to create a hold and let pray your family bought a cheap coffin. Men det er jo nok ikke familien, hvis man er blevet taget af mafian, vil jeg bare lige sige. Det er jo nok ikke familien, der har bestemt den. Yes! Super! Man bliver ved med at slå. Efter 1,3 timer, så tager man trøjen af. Det vidste jeg godt. Det der med, at man må jo ikke få jord i ansigtet, så det der med, at du skal tage din trøje på dig, fordi så kan du jo ikke få ind i munden og ind i næsen og sådan noget. Men er det derfor? Det kommer herover. Det kommer herover. Put it on your face. Ja. Ja, trøjen den kan være med til at beskytte dig med at suffocate med løs jord. Det er rigtigt. Det er godt tænkt, Nat. Så vi kan godt blive begravet levende, kan jeg mærke. Ja, vi bliver trænet op i det. Bring nu her. Bring it on! Alle jer, der kigger med, I bliver også trænet op i det. Hvis I nogensinde oplever det her, I har set en Nat og David-video, så ved I, hvordan I overlever. Ja. Nausea. Man begynder at være svimmel. Nej, nausea, det er kvalme, ja. Svimmel. Ubehag. Kvalme. Ja, så man begynder ikke nødvendigvis at kaste op, men sådan at få kvalme. Man kan også bare sige, at man begynder at få det dårligt. Altså, det er jo basically det samme, ikke? Ja. Spark til låget. Mm-hmm. En expert fighter kan generere op til 9000 newtons from kick. Det lyder så meget. Det lyder som rigtig meget power, der lige flyver igennem et spark. Så, about a ton of force. Okay, så et ton kan man sparke op af. Man skal prøve at undslippe. Jeg tror både du kan sådan sparke, jeg ved ikke, jeg tror du kan sparke sådan lidt sådan halv opad, sådan, hvis du siger den her, så tror du kan sparke sådan op. Det kan godt være, jeg tror stadig ikke det er meget. Efter man så har fået hul igennem kisten, så skal man så prøve at escape. Det kan være, at man er begravet meget sådan ikke særlig dybt nede, hvilket vil sige, at man har en chance, og man skal være klar til at rykke hurtigt, når først at det falder sammen alt jorden, ikke? Så ja. Break through the coffin. Hvis det er en billig wooden coffin, så skal man lave et hul stort nok til, at man kan kravle ud. Ja. Okay, nu begynder det... Altså, det lyder faktisk som om, at den har en positiv slutning, det her. Efter igen, det er samtidig, det her. Mm. Ja, man skal bede til, at det ikke er en dyb grav. Ja. Hvis du er begravet meget dybt nede, så er der ikke noget at gøre. Mm. Så skal du bede til, at det ikke har regnet. Fordi at jord med vand i, det kan veje 4 gange så meget som tør jord. Hvis det har regnet, så sig farvel. Ja, så vi håber, det ikke har regnet. Bevæg dig som en orm. Kick the falling dirt to your feet and stand. Okay, så man skal vrikke sig sådan lidt igennem. Det giver mening, at man skal vrikke sig sådan op igennem og få alt jorden til ligesom at falde ned til ens fødder. Yeah. Ja. Failing that, of course, if it's a sturdy coffin, you wouldn't be able to break through it. Ja, hvis man fejler alt det foregående, ikke? Så der er ikke så meget at gøre. Ja, begynder at græde efter 1,8. Så man begynder at græde, når man er kommet op, eller hvad? Jeg ved ikke, om det er det.
Åh, oh, det er selvfølgelig, det kan man selvfølgelig også. Nej, jeg tror ikke, man begynder at græde. Jeg tror ikke, der er så meget... Jeg tror, man kører meget på instinkt, hvis man stadigvæk er i gang med at grave sig op. Man accepterer, at det ligesom er her, man dør. Og... When you breathe too much CO2, it creates carbonic acid in your bloodstream. Yikes. Det forstår jeg ikke. Carbondioxid, er det ikke det, det hedder på dansk? Men jeg forstår ikke her rækkefølgen, fordi... Hvis man accepterer døden på 1,8 timer... Og så går der... Ja, lige 10 minutter mere, eller sådan noget, 5-10 minutter mere. Så er man acidic blood. Jeg tror... Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Altså, man er jo død her, ikke? Twitching by releasing... Muscle twitching. Åh, men det her, altså, det er en valgmulighed måske. Ja, det her det er til, hvis man overlever. Det her det, hvis man... Ja, hvis man ikke overlever. Okay, så den er lidt... Det er to forskellige valgmuligheder. Hvis man overlever her, så begynder man at have lidt ondt i musklerne. Fordi man får for meget CO2 i forhold til, hvad den er vant til de sidste 2 timer. Man skal drikke sit urin. Nu går vi da helt ud på et tredje sidespor. Dehydration. Hvad? Nå, det er fordi, man er jo dehydreret, så man skal drikke sit eget urin. Men hvis du er kommet op, så behøver jeg det ikke. Så kan jeg da bare finde et sted. Nej, jeg finder det også bare, når man har drikket, tror jeg. Det tror jeg. Jeg springer den her over, det tror jeg. Efter 4 timer, så besvimer man. Det er vel, hvis man stadig gerne ned i kisten, så går jeg ud fra. Og man ikke er kommet ud. Det her, det er, hvis man ikke kommer ud, hvis man stadig er nede i kisten. Det her, det er ikke, hvis man er kommet op. Okay, så det er der, hvor man skal drikke sit urin. Hvis man stadig er nede i kisten. Det giver mening. Okay, så efter 4 timer, der bliver man bevidstløs. Ja. Der er man ikke mere oxygen. Efter 4,5 timer... Hypox... Hvad står der her, Nat? Ja, muskelvridningerne, som der... Altså, man mangler at bevæge musklerne. Det bliver til kropsrystelser, så kroppen begynder at ryste. Mm-hmm. Og der kommer sådan en skum ved din mund, fordi du mangler... Okay. 4,8, der begynder hjernen at tage skade. Fordi at den mangler oxygen. Mm-hmm. Er det ikke også det, som der er med børn, der bliver født for tidligt? Eller er det et eller andet med det? Mm. Altså, de får ikke nok oxygen til hjernen. Sådan at de også kan blive sådan hjerneskadet eller et eller andet. Det har jeg ikke lige hørt om. Det ved jeg ikke. Så... efter 5 timer, så er man død! Så dør man. Simpelthen! Nå. Ja, så er det bare GG. RIP. Ja, GG simpelthen. Ja. Så fandt man ud af, at det desværre ikke var en Mr. Beast video, man var med i, men det var virkeligheden, og så dør man. Mm. Så ja, det er trist. Lad os se, hvad der sker efter døden. Nå ja, selvfølgelig. Efter 12 år, så begynder man at blive til kompost. Ja. Så ja, det er ærgerligt. Efter 12 år, vil jeg sige, hvis du stadig er dernede, så er der nok ikke så meget at gøre. Nej, det tænker jeg da ikke. Så ved vi, hvad vi skal gøre, hvis det sker jo. Ja. Meget spændende. Men vi ved også, hvad der vil ske, hvis der ikke er noget at gøre. Ja, simpelthen. Så vi ved, hvad vi skal gøre, vi ved, hvad vi ikke skal gøre. Det er god viden, det her, fordi det kommer højst sandsynligt til at ske i ens liv. Det er jo slet ikke, fordi det er meget sjældent og meget få mennesker og så videre. Så nå, i hvert fald, tak fordi du så med, ikke Nat? Ja. Ja, og hvis I godt kunne lide videoen, hvad skal man så lige gøre? Like og subscribe. Like og subscribe, det må I bare gerne gøre. Og så ses vi altså i næste video. Hej! Hej.